Ja. DJ, der er en, der prøver at rykke venstre om dig. Modtaget. Modtaget! Hvad? Ja! Sådan der. Fanden også på tide. Kræfter mig kus, hvis han hopper over. Den der ikke er over. Ja. Ham med den hvide hjelm, han prøver at rykke bagud. Ja! Men må vi tilbage? Hvad? Må vi tilbage? Dan og mig. Dan og dig. Så går I over ved skuret, og så går vi dernede bagved. Ja. Der er nogen, der kommer løbende over mod dig. Og vi har også en midt ude i det hele, der rykker nu. Ja. Det er lige forud for dig. Jeg har næsten ikke flere kugler. Hvad bruger du? Kom op. Godt.
Carsten han er rykket ned på det der. Ja. Har en dernede, så har vi en over ved skuret. Der er en over i fremme i midten, og så har vi hele en ude. Jeg tog der lige rykker mod den. Vi lukker dig. Hej Cap. Hej Cap Mike. Super. Jeg har fået 3 eller sådan noget herovre. Ja. Er det rullet op? Ja. Er det 360 eller hvad er det? Det er bare 300. Super. Ja, han Men står... vi bliver nødt til at skal frem til det skjul der. Ja. Kan du lægge noget dæk? Jeg prøver. Dækning. Så prøver jeg at løbe venstre om og komme frem til skjulet, fordi så er jeg slut for ham tummen derovre. Er du klar? Og så kan jeg komme til at få fat i Carsten. Ja. Modtaget. Jeg ser ikke flere fra den her side. Det er en rød en, der står deromme bagved. Ja, bag skuddet. Over i bakken ved ham. Har du ikke en over i skuddet? Dan! Har du ikke en bag skuddet? Der er ikke nogen. Der står en derovre. Nej. Men der er nogen, der står bag bakken lige foran os. Over bag til. Der er flere over bag. Ja. Og så er der en DMR et eller andet sted. Ja. Hvor har du den? Lige ved den der bakke der? Yep. Jeg kan ikke se ham lige nu. Nej, den skal du ikke tage, det kan jeg trække den. Det pas på lige foran dig. Cirka 20 meter. Hvad? Jeg kan ikke se nogen, nej. Hvor? Super. Bag dækkene! Fuck det her! Bag de dæk, der står lige her. Hvad for nogle af dem, Chris? Dem, der står lige foran os. That's game! Der er flere røde! Negativ.